På Marselisborg Havn har restaurant Creperiet gennem mange år serveret franske specialiteter, blandt andet crepe. Nu overvejer Anne at lave petit frityre, en meget populær ret ved Middelhavet. Den lille fisk hedder på dansk smelt. Anne kendte ikke opskriften, men i dette indslag har vi besøgt en restaurant i Cannes, hvor man viser, hvor let det kan laves. Faktisk er petit frityre en slags bondeføde i Frankrig. Vi spurgte Anne, hvad siger man så om crepe i Frankrig? Det er fattigmandsføde fra Frankrig, fra Bretagne. Og crepe, det er ikke ret mange steder, man får det. Hvorfor lige, hvordan fik man ideen til crepe? Jamen i sin tid, så var det jo en fransk mand, der havde creperiet, som hed Saint Malo dengang, og har ligget på havnen siden starten af 90'erne. Ja. Ja, så blev det til creperiet i 95. Så bliver jeg nødt til at spørge dig, kender du den franske ret? Det er også sådan noget fattig, man spiser. Det hedder petit frityre. Ja, jeg har hørt lidt om det. Jeg har jo set, de der små fisk, hvordan de bliver lavet og så videre. Det er nogle meget små fisk, og man putter dem i munden helt skidt. Ja, det er jo det hele, man spiser på dem skin og ben og det hele. Ja. Bare, det ser rigtig lækkert ud, det ser hyggeligt ud, man sidder der. Men sådan, ja. Jeg kan godt lide de der små pilleretter. Jeg synes, det er hyggeligt. Ja, og det passer jo egentlig hertil. Det gør. Var det ikke noget? Jo, det kunne det sagtens være. Nu ved jeg, at du tager til Cannes i weekenden, så må du jo kigge lidt for mig dernede. Kan du ikke det? Så er vi kommet en tur til Frankrig, og det er petit frityre. Vi skal se, hvordan de laver det hernede. Så kan det være, at Anne på havnen, på Marselisborg Havn, kan lære at lave det. Men lad os lige se, hvordan de laver det i en lille restaurant, vi har fundet i Cannes. Bonjour, Jacques. Bonjour. Comment ça va? Ça va, et toi? Moi, ça va bien. À petite friture. Oui. Voilà. On l'a fait tremper un peu dans le lait. Dans le lait? Dans le lait. Ok. Og det skal i mælk først. Dans le lait? Dans le lait. Et on fait pour comme ça? On mélange. Oui. Voilà. Après, dans un torchon propre, on égoutte. C'est bien. Voilà. Voilà. Essuie bien. Så tørrer man det, selvom det har været okay. I mælk. On met dans la farine et la semoule. Okay. Voilà. Så skal det have noget mel. C'est pas difficile faire ça, hein? Non, c'est très facile. C'est très facile. C'est un jeu d'enfant. Même les enfants peuvent faire. Hun siger, at børn kan også lave det. Hun siger, at det er rigtig nemt. Oui. Og så har hun lavet på forhånd noget olie, og den skal være 185 grader. Voilà, 185. Oui. Ça cuit, mais on laisse encore plus pour que ça devienne doré. Il faut le couleur, il faut changer. Voilà. Ja. Voilà. Man skal lige holde øje med, når de stiger, så er de ved at være færdige. De skal sådan lige brunes lidt. Og vi håber jo nu, at Anne, hun kan finde ud af det nede i Marselisborg Havn, så at creperiet kan servere petit frityre til aarhusianerne. Men nu har hun fået opskriften, og hvis der er andre derhjemme, der har lyst til at lave det, så har de set opskriften. Jeg kan fortælle, at Clausens Fiskehandel har faktisk petit frityre, så der kan I gå ned til Jakob og spørge, om I kan få de der små, sjove fisk. Og I kan jo se, det tager jo under en halv time at lave. God fornøjelse med det. Ah, c'est bien maintenant, ja. Ja, det er et godt kulør. Meget flot. Ja, oui.